Advarsel. Denne film har et seriøst formål. Intet i denne film skal opfattes som humoristisk eller på nogen måde bidrager med positiv underholdningsværdi. Hvis denne film alligevel virker frastødende med brug af sjove ord, eller hvis den på en måde bliver gjort rig med kulturelt seriøse mennesker og emner, kan I lukke røven og se den film et andet sted. Prut, møster, pæk, kut. Og velkommen til programmet, hvor vi har valgt at sætte fokus på nogle af livets store spørgsmål. Spørgsmål som, hvor mange mongoler kan der være en bus? Er der stadig lys i køleskabet, når det er lukket? Og hvorfor alle var Miley sangen de samme? Men i dag har vi valgt at sætte fokus på de to noveller af Jakob Ejersbo. Hvad indeholder 217 sider skønfaglig nonsens? Er det virkelig saglig underholdning? Eller er det ligesom Bibelen, hvor folk bare nikker anerkendende, uenig at vide, hvor meget lort der i virkeligheden ligger bag? Vi har valgt at undersøge mysteriet nærmere. Vi har derfor givet novellerne til vores efterforskningsteam, som vi prøver at fremskaffe en konklusion på baggrund af en grundig analyse. Jeg har på nuværende tidspunkt ikke lykkes at fremskaffe en grundig konklusion. Vi har derfor opsøgt den anerkendte novellekritiker i det indre København for at få hans bud på betydningen af novellerne. Jeg hedder Claus Rothstein. Jeg er litteraturkritiker på Weekendavisen, og så er jeg redaktør og studievært på et radioprogram på Danmarks Radios P1, der hedder Skønlitteratur på P1. Og så laver jeg samtaler med moderne danske forfattere på Danmarks Radios kulturkanal på TV, DRK, og når jeg får tid, så skriver jeg også en bog selv i ny og ny. Dag Claus, hvad er det med ham der, Jakob Ejersbo? Altså, Jakob Ejersbo har jo som ung boet i Tanzania, og derfor har han samlet en masse viden om landet op, og selvfølgelig også en masse sprog. Og en masse prostituerede også, ikke? Mm. Men er det tilfældigt, Claus? Der er ikke noget tilfældigt i sådan en situation. Nej, det er rigtigt. Jeg læser det sådan, at det er den forfatterens erindring fra hans ungdomstid. Altså det er autentisk slang, der bliver trukket ind, måske i en oversættelse, en tillempet fordanskning. Og det er altså igen et eksempel på, hvordan man som forfatter vil skabe en stemning og karakterisere de personer, som man beskriver. Fordi en ung mand har naturligvis ikke et klinisk sprog om den slags, og siger ikke penis. Hvad vil du selv bruge? Pik. Nå, ja, okay. Og her bliver det til en pumpe, og jeg læser det sådan, at det er sådan, de rent faktisk talte, dengang han boede i Tanzania og var sammen med den lokale ungdom. Så hvorfor gør han det? Så er det jo, fordi han gerne vil vise kontrasterne. Altså børnene, der er tvunget til at kravle ind i kontinentets bu, nærmest som om det var en krop, der bliver penetreret. Der er også den her scene, hvor mineejeren, den kvindelige fedladende mineejer, bliver gennempulet af de andre. Og han vil gerne for dig og mig, når vi læser det, til at få en fornemmelse af det lokale, af den verden, der er fremmed for os. Og der er sproget jo naturligvis et rigtig, rigtig godt værktøj. Altså man kan, når man beskriver mennesker, natur, landskaber, begivenheder, jo gøre det med al den styrke, man har som fortæller. Men når man bruger replikker, og når man bruger lokale begreber og vendinger, så får det på en eller anden måde en smag, en stemning, en duft.
Ja. Og det er det, sproget kan, og det er det, han gør. Han trækker Tanzania ind i sproget ved at bruge lokale ord, lokal slang. Men han kan jo ikke skrive det hele på engelsk eller på lokale sprog, men han kan trække elementer ind, der gør, at vi to får en fornemmelse af, at det her er en fremmed verden, et fremmed sprog. Jeg synes, at han skriver med stor styrke, men jeg ved også, at det har kostet blod, sved og tårer. Altså, han har arbejdet med det her i... De har ikke lykkedes at komme videre i vores undersøgelse, da anmelderen tydeligvis ikke vidste, hvad fanden han snakkede om. Vi har i stedet opsøgt den kunstneriske og bedrevidende Kalmar Møllers menneskelige ekspertise i håb om en bedre belysning af teksterne. Hvor kommer? Hvad vil du? Vi har et interview. Nå. Kalmar, hvad synes du om de to noveller af Jakob Ejersbo? Jamen altså, jeg blev meget lidelig af at læse teksten, og jeg blev faktisk så lidelig, så jeg var nødt til at stoppe med at læse, og så bomme min kone, og så glemte jeg at læse resten. Kan vi godt det, eller? Kalmar, hvad synes du om de to noveller af Jakob Ejersbo? Jamen altså, jeg blev meget ligesom reddet med i mine følelser, og kom meget i kontakt med mig selv, og følte det meget interessant, at der var så mange sjove passager med en god retorik, og en god fortælling med masser af tillægsord, som gjorde, at jeg kom i kontakt med min barndom og genkendte noget fra min barndom, og det gjorde mig meget involveret i teksten. Ja. Men så pludselig, så kom teksten frem med at jeg puttede en diamant op i røvhullet, og ligesom kom en diamant bag forhuden. Ikke? Og jeg synes, at man kan ikke blande sperm og diamanter sammen. Det synes jeg er irrelevant for teksten, at blande sperm og diamanter sammen. Det synes jeg, at den hopper kæden lidt af, faktisk. Okay. Kan vi tage den igen? Lige uden diamanter og sæd. Kalmar, hvad synes du så om måden, han beskriver anden akt på? Jamen, der synes jeg faktisk, at jeg bliver begyndt at kede mig lidt, ikke? Ja. Og derfor så kan man tage med, jeg har skrevet et digt her, der handler lidt om det samme, som jeg synes er lidt mere underholdende, end det teksten kommer ind på, ikke? Ja. Og det har lavet nyt fader vor. Ja. Og det hedder Faderpik. Du, som er i bukserne. Hele vores dit navn kommer dit sperm. Pikkens vilje sker på jorden, således også i kussen. Og giver dag vores daglige kusse, og forlader fra boldløst, som vi forlader andres boldløst. Og leder sig i afholdenhed, og fri fra tørre kusser, til pikk Gud, magten og æren i alt evighed. Kan vi? Okay, Kalmar, er der ikke et eller andet, som du ikke finder sjov, eller bare finder normalt danskfaglige... Altså, helt personligt kunne jeg godt tænke mig at have en diamant op i røven, og kunne bruge min kone, ikke? Jeg synes, jeg vil være enormt tiltrækkende at have sådan en meget værdifuld diamant i røven, mens jeg boller min kone. Det synes jeg kunne være interessant, spændende, og så vil jeg føle, at jeg var... Okay, så, det kan jeg ikke. Det vil jeg tro, at jeg vil være god. Hvor kan du hen, du? Hey, kom tilbage! Hvad er det så? Hvad er det, der er du mand? Kom tilbage, hvad er det så? Mor, drenge! Vi har indtil videre konkluderet følgende. Teksternes faglige substans indeholder semantiske felter. Teksterne skildrer den hvide mands indtog i de afrikanske samfundslag. Og sprogets karakteristiske virkemidler forfører læserens erotiske fantasier. Og vigtigst af alt, Jakob Ejersbos tekster sutter anus. Men visse spørgsmål er stadig ubesvaret. Såsom, hvordan kan tekster, der handler om Afrika, blive så populære? Hvorfor eksisterer Afrika som kontinent overhovedet? Og hvordan udtaler man egentlig titlerne? Hvordan udtaler du det her? Det kan jeg ikke udtale. Hvordan udtaler du det her? Opgiver. Mugababak, lada, myja, dadatuka. Røv. Men hvad er det, der gør Jakob Ejersbos tekster så populære? Er det de sproglige virkemidler, der giver teksterne litterært flow? Er det måden, hans fortællersynsvinkel bærer præg af personlig erfaring? Eller er det bare, fordi folk gerne vil høre om børn, der bliver pulet i en mine? Og det var så det, vi havde for jer. Tak for det.